Ny fredag, ny musik, Pami her. Ny Ice Kid single, No Wahala. Og på Instagram den dag, der kunne man se, at han lagde op, at det betød simpelthen ingen problemer. Skud til Ice Kid og Cannibal Records, som er vigtigt at nævne det her også, fordi han er jo helt sikkert deres sådan flagship artist. Den nye single her, den er produceret, der hedder KJ. Og ham kender jeg ikke lige umiddelbart, gør jeg det? Det kunne godt ligne, at han var en svensk producer. Han har i hvert fald lavet en masse ting for Yasin og sådan noget. Skriv, hvis I har noget spændende info om KJ nede i kommentarfeltet. Lad os høre Noah Harlow. Faldet de lyver, cyklet den blev smalt, da jeg rundede min tyver. Så nu jeg er helt retro, er Jordan syver. Alt bevæger sig som slange, de bare vende i de ting, som vi rykker. Så nu er han helt retro, ligesom Jordan syver. Okay. The sneakerhead approves. Så nu jeg er helt retro, er Jordan syver. Alt bevæger sig som slange, de bare vende i de ting, som vi rykker på. Dem holder vi bare hemmelige. Vi laver angreb, angreb hver dag. Som mixe, de bliver sat af. Har ikke talt på, hvor mange jeg har haft. Hvem er som der har skuffet. Folk spiller til med de slukket. Okay, faktisk en rigtig, rigtig fed intro på sangen, synes jeg. Jeg synes, verset er fint, og broen er også god. J-Mix lavede engang en sang, der hedder Sat af. Og så synes jeg, det er mega fedt, når at en af hans, hvad skal man kalde det, OG-brødre i gamet, ligesom får et skud ud her på den her nye single her. Det synes jeg er mega fedt. Viben er bare god, og det bliver sunget på en fed måde. Så nu kommer sådan det her sådan helt afgørende element for sådan en sang her. Fordi hvordan lyder omkvædet? Er omkvædet catchy? Bliver det sunget på en fed måde? Hvordan er topline? Det var sådan, okay, lad os høre det. Du kender Island, du kender ikke mit bagland. Min bror leverer bakker ligesom postmand. Min bokser koster mere end din bistand. Kender ikke til dem, jeg holder afstand. Siger du kender Island, du kender ikke mit bagland. Altså, det lyder godt, men det eneste er bare sådan, du ved, i 2021 gider man så høre et omkvæd, hvor sådan det bærende ord er para. Det er sådan, der er nogle ord, der er blevet sagt så mange gange, at det næsten bliver sådan en, det bliver sådan brugt ironisk. Ligesom, altså, hvis du dabber i 2021, så må man jo virkelig antage, at det foregår ironisk. Lad os høre vers 2. Spiller som der er mit track, Sudamani. Jeg træner de her børn, som var jeg mister Miyagi. Glæder fra Italia, stadig ikke fejlfri. Altid på en late night cruise som en dame. Spiller dem som var det FIFA. Og vi brænder dem som rifa. Vi på en lounge med bandets og nogle shisha. Vi laver angreb. Og så, altså, helt ærligt til den her type sang her, hvor det bare er sådan noget helt almindeligt. Sådan noget hygge-mygge musik. Så skal det også bare være sådan et hygge-mygge vers. Jeg gider dog ikke rigtig høre flere Mr. Miyagi linjer eller referencer i 2021. Sådan, du ved, okay, vi er videre fra Mr. Miyagi tingene. Jeg har også nævnt det i nogle andre videoer. Vi gider heller ikke høre om Bonnie og Clyde mere og sådan nogle ting, du ved. Rallers, det er ud med det nu. Og så kan jeg godt lide, at han selvfølgelig nævner FIFA, fordi at Monique også han ser FIFA på en anden måde nu, eftersom han selv er med i spillet. Det må være en fed følelse. Og lad os høre videre. Som mixe, de bliver sat af. Har ikke talt på, hvor mange jeg har haft. Hvem er som der har skuffet. Folk spiller tæn med de slukket. Du kender is, men du kender ikke mit bagland. Min bror leverer bakker ligesom postmand. Para, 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 para. No drama, vi jagter bare para. Til vi kan købe i Sahara. No Sahara, vi jagter bare para. Vi købe i Sahara. Jeg tror, at sangen kommer til at lide under, at omkvædet ikke er specielt nok. Det er ikke noget, man sådan bare lige husker. Fordi det bliver sunget på sådan en meget almindelig måde. Der bliver sagt sådan meget almindelige ting. Så jeg føler, at du ved, der er i hvert fald flere gode ting ved broen, og flere gode ting ved versene og beatet og sådan nogle ting end omkvædet. Og jeg tænker, at omkvædet skal fandme bare sætte i skabet på den her type sang her. Som er, du, altså... Ja, sådan en hygge-mygge sang, ærligt talt. Skriv, hvad I synes i en kommentar. Jeg elsker at læse, hvad Danmarks bedste kommentarfelt har at sige til al ny musik, der udkommer. Om det så er noget bars heavy, eller om det er noget vibes, eller hvad det er. Så elsker at læse alle kommentarerne. Jeg prøver at svare så mange af jer, som jeg kan. Hvad synes I om den her?
Rammer den, eller gør den ikke? Du ved, jeg kan så ikke rigtig selv finde ud af det. Tak fordi I så med. Peace.